Vi skal prøve at se lidt nærmere på nogle komplekse tal og hvad det egentlig er for en størrelse. Og komplekse tal, det er en udvidelse af de reelle tal, vi kender, som man ofte skriver på den her form. Hvis vi har komplekst tal z, så kan jeg skrive det som a plus en størrelse i gange b. Og den her størrelse i, den er lidt specielt, fordi den definerer man til at eller den siger, at man har egenskaben, at i anden, det er lige minus 1. Så kan man tage kvadratroden på begge sider, så får, når man frem til, at i skal have værdien af kvadratroden af minus 1. Og det er jo sådan en størrelse, vi normalt ikke er i stand til at håndtere. Rent matematisk kan man indføre det og så se, jamen hvad sker der med tingene. Og den egenskab, vi skal huske i det vi arbejder med komplekse tal, det er lige så snart vi ser noget, der hedder i anden, så kan vi erstatte det med minus 1. Så det skal vi lige have et eksempel på. Det første vi kan prøve at se på, jamen det er, hvis man skal gange to komplekse tal med hinanden. Så hvis jeg har to komplekse tal her, z1, der er givet ved 3 plus i gange 2. Og vi har z2 for eksempel, der er givet ved 1 plus i, eller 1 gange i. Så kan vi gange de to tal sammen. Stort set præcis som vi er vant til at gange andre tal sammen. Sådan der. Så nu kan jeg lige prøve at skrive det op. Jeg har lige byttet om på rækkefølgen af 2 og i. Sådan der. Og det næste jeg gør, det er så egentlig bare at gange alle størrelserne sammen. Sådan at jeg får 3 og 1 plus 3 gange i plus så 2i gange 1 plus 2i gange i. Og så vil jeg faktisk lige lave det som en lille quiz, hvor I så skriver værdien af den reelle størrelse her, plus og så værdien af den imaginære størrelse, altså det man ganger på i her. Så vi skal have skrevet svaret på den her multiplikation op som et helt tal herover plus et andet helt tal herover, og så må jeg se, hvad svaret er. Det får I lige tid til at gøre nu. Jeg kan også lige prøve at regne den ud og vise, hvordan jeg selv ville løse det. Alle de ting, der kommer ned på den her plads, det er fra, jeg kan faktisk lige skifte kulør. Det er alle dem, hvor i'erne forsvinder. Og på pladsen herover, der har vi ikke noget med i, så den ryger der ned direkte. Og på pladsen herover, der har vi noget med i anden, altså i gange i, det bliver til et minus 1, så det hører faktisk også til den her ord. Tilsvarende er der gange i på en gang de to steder her, så de hører til i kassen hernede. Men vi kan lige prøve at se, hvad det egentlig giver, hvis vi regner det her ud. For 3 gange 1, det giver 3, og så har jeg plus, og så 2 gange 2 i anden. Og det der 2 i anden, det er det samme som 2 gange minus 1. Så vi har 3 plus 2 gange med minus 1. Så vi får en værdi på 1. Og så skal vi. Og jeg fik rodet lidt rundt i notationen for det her. Og tilsvarende kan vi så gøre for alle dem med den imaginære størrelse. Altså 3 gange i plus 2i gange 1. Ganger man de ting sammen, så ender man med 3i plus 2i. Det kan vi lægge sammen, til vi får 5i. Altså skal vi skrive et femtal op i det her felt og et ettal i det her felt. Så langt så godt. Det er et eksempel på, hvordan man kan håndtere komplekse tal.
Og jeg kan prøve at give også et eksempel på, hvordan man visualiserer den. Og der kan vi næsten lige så godt tage fat i de to tal, vi startede med herovre før. Og se, jamen, hvor ligger de henne. Og se, om vi kan bruge det til noget fornuftigt. Nu skal jeg lige have flyttet den her ned. Sådan. Og så lad os prøve at tegne lidt. Udgangspunktet, det er det, vi kalder det komplekse plan. Den så lige lidt forkert ud. Sådan der. Det var bedre. Udgangspunktet, det er det, vi kalder det komplekse plan. Hvor vi har den reelle akse hernede. Det er det, vi kender som de almindelige tal. Og så har vi den imaginære akse, der går op den her vej. Så kan vi sætte aksemarkeringer på med 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Tilsvarende kan vi gøre det her opad, hvor vi har 1, 2, 3 og 4 osv. Og går vi nedad, så får vi de negative tal. Og tilsvarende den her vej, så vi har minus 2 her for eksempel, og minus 3 hernede. Og den akse, der går op og ned, det kalder vi den imaginære akse. Aksen, der går vandret, det er den reelle akse. Så langt, så godt. Så kan vi prøve at tegne de her to tal ind, og se, hvor det er, de ligger henne. Og hvis vi starter med Z1, så har den en reel værdi på 3. Så derfor skal vi ud på den reelle akse her og markere den et eller andet sted. Og den har en imaginær værdi på 2, fordi det er det, i bliver ganget på. Så hvis jeg prøver lige at lave nogle stiplede linjer, så kan jeg se, hvor punktet skal ligge henne i det her komplekse plan, og det bliver her. Tilsvarende kan jeg gøre for Z1. Eller Z2, der er givet ved 1 plus i gange 1. Det her et tal kan jeg altid indføre, hvis jeg mangler noget og har gange størrelse på, så ændrer jeg ikke værdien hver gang med 1. Og så kan jeg prøve at finde ud af, hvor den ligger. Den reelle værdi på 1, den ligger her. Den imaginære værdi på 1, det er et skridt op ad den her akse. Så der vil punktet ligge sådan cirka her. Så kan jeg prøve at tegne et nyt punkt. Bare tage den her gule farve. Og så vil jeg gerne have jer til at svare på, hvad er det her for en værdi? Hvad er den reelle, og hvad er den imaginære del af det her tal Z3? Så der kommer igen sådan en lille boks plus. Og så skal vi have den imaginære værdi gange i her. Så prøv at i den her boks at skrive, hvad den reelle værdi er, og hvad den imaginære værdi er. Hvis vi går over og ser på grafen, så kan vi se, at nede på den reelle akse, der har vi et total hernede, ude for punktet, og på den imaginære akse har vi et firtal, så vi kan skrive 2 i den reelle værdi, og 4 i den imaginære værdi. Så nu har vi set på, hvordan vi kan gange to komplekse tal, og vi har set lidt på, hvordan ting ligger i det komplekse plan. Og så tænker jeg egentlig, at vi har nok for den her video.